Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. De sidste par videoer, hvor vi har ladet jul bestemme, hvad vi skal bruge penge på, dem har jeg været helt vild med, så i dag, der kommer der en par 4. Og jeg synes lidt, at de her videoer, de bliver dyrere og dyrere, fordi i dag, der får jul lov til at bestemme, hvilken side vi skal bruge 4.000 kroner på. Hvilket betyder, at vi så set får 2.000 kroner hver, vi skal bruge på en tilfældig hjemmeside. Så lad mig lige hæve jul den. Herpå der står der 13 forskellige hjemmesider, vi kan risikere at skulle bruge 4.000 kroner på, plus en med frit valg. Og vil du ikke have æren af at præsentere, hvad vi kan risikere at lande på? Jo, det kan jeg tro. Vi har muligheden for at lande på Fætter BR, eBay, Wish, Cool Shop, Gemas, Partybutikken, Gadgets.dk, AliExpress, Temashop, Redback, Cool Stuff, Gadgethuset.dk, Random Shop, og fifth, men ikke mindst, frit valg. Sidste afsnit, den lavede jeg sammen med Christoffer. Ja. Så den her gang, der er det kun dig og mig. Okay. Skal vi tage en spinder? Og se, hvad det bliver? Ja. Vil du have æren i dag? Ja. Vi spinder. Ja! Cool Shop. Den kender jeg slet ikke. Skal vi se, hvad det er for noget griferi, der ligger derinde på den fejl? Ja, jeg mener, det er en okay side, men jeg kan faktisk ikke huske det. Jeg pakker dem væk igen. Oh. Nå, men det giver os så hver især 2.000 kroner at bruge herinde. Lad os gå i gang med at shop. Yes. Så, nu er der gået lige omkring en time, og vi har fundet vores ting. Yes. Jeg har for alt i alt 2.052 kroner. Jeg har for 2013. Så det er sådan nogenlunde ramt. Jeg har 11 ting. Jeg har 11 ting. Skal vi ikke bare få betalt for det her? Jo. Nå ja, jeg har sgu da nogle point herinde, jeg kan bruge. Jeg kan få mine ting til 1745 så. Det er fordi de der crazy cards, jeg har dem købt jeg herinde, så optjener mig åbenbart nogle point. Gennemfør. Mange tak, din ordre er oprettet. Så er mine ting bestilt. Så trykker vi betale. Så. Så er det købt. Nu skal vi bare vente på, at den kommer. Vi ses igen lige om lidt. Velkommen tilbage. Tak og tak. Der er gået et par uger, og alle pakkerne de er kommet. De kom faktisk allerede dagen efter. Fuldstændig vanvittigt, hvor hurtigt de er ankommet. Det har jeg aldrig oplevet før. Og nu prøver jeg lige at hente de kasser, jeg har fået. Deri, der er dine ting. Og heri er dine ting også. Og heri, der er mine ting. Jeg er en kasse. Det bliver en lang dag. Det bliver en rigtig lang dag. Sidste gang, jeg lavede det her sammen med Christoffer, der gjorde vi det sådan, at vi åbnede op for hinandens kasser og skulle tage en ting en gang for dem. Ah. Men jeg synes faktisk, det er lidt sjovere at tage for vores egen kasser og så præsentere det. Så skal vi ikke gøre det i dag? Jo. Det her det er faktisk en af de videoer, jeg har glædet mig allermest til at skulle filme rigtig længe, fordi du har fortalt mig rigtig meget om, at du har bestilt en gummibåd. Ja. Og jeg glæder mig til, at vi skal ud og sejle, hvis den fungerer. Det tror jeg. Jeg vil gerne starte med at vise en af mine ting, for jeg har allerede lige fået op på en ting, som jeg godt ville tage op. Har du nogensinde spillet Crash? Ja, det har ja, du. Det har jeg. Jeg har bestilt sådan en Crash-kasse. Simpelthen en TNT-boks. Hold kæft, den er cool. Ja, ikke godt? Ja. Og det jeg ved med den her, det er, at den indeholder nemlig en masse Crash-ting. Der er en kaffe/kakao-krus. Det er sgu da en mærkelig form. Men den er meget fed. Så ud over det, så er der nogle andre ting her. For eksempel en stressbold med Crashes ansigt på. Så er der en nøglering, hvor Crash har Uga-Uga-masken på. Og så ud over det, så er der en... jeg ved ikke helt, om det er bare sådan en her, man tager rundt om nakken, og så kan man have sin nøgle hængende på. Det giver meget mening, fordi men, så kan den sætte den her. Præcis. Så kan den hænge på der. Jeg synes i hvert fald, at den her kasse, den var boldsmart. Det er en godkendt pakke, det der. Jeg tror faktisk nok, jeg har bestilt et eller andet lignende det her også med Crash. Oh nej. Men det var i hvert fald min første ting. Jeg synes, den var skide fed. Jeg vil godt give den her 5 ud af 5 stjerner. Den er faktisk rigtig cool. Jeg kigger lige på, hvad jeg har købt. Ah. Nu når vi er i Crash-temaet, så er det noget af det, der ligger øverst her i kassen. Prøv lige at vente. Det er nøjagtigt det samme indhold. Nej! Javel. Der kan i hvert fald holde ens controller. Ja. Og her i, det er også sådan her. Det er nøjagtigt det samme ting, som vi lige har kigget på. Det gider vi ikke pakke ud så. Jeg synes, den er ret cool. Jeg synes faktisk også, den er ret fed. Den vil jeg nok også give 5. Gulde. Ja. Nogle gange så føler jeg, at du er lidt ensom og sådan noget i dit liv. Hvorfor? Og så har jeg simpelthen gået hen og tænkt, jeg har skaffet dig din drømmemand. Det er Kent. Og jeg har simpelthen tænkt, han er bare din perfekte mand. Nej, ved du hvad du har tænkt? Du har tænkt, ikke mine penge. Men det er din drømmemand. Det er Kent fra Barbie. Næste pakke. Hold kæft, noget lort. Det købte jeg faktisk bare kun for at sige den joke. Den kostede vist kun sådan 100 kroner eller sådan noget så. Ja,
Ja, yeah, whatever. Det er den dyreste joke, jeg nogensinde har hørt. Jeg tror bare, jeg tager den næste ting. Men Molde, det er fordi, jeg har tænkt, du er nogen gange lidt inden for mig. Så rækker jeg over og tager en mand til. Vi plejer at være helt vilde med, når i de her videoer, at der er snacks med. Nej, vi har lige spist. Så derfor tænkte jeg, vi skal have hvid nougat. Det er fransk nougat flakes. Jamen, jeg tror nok, den kostede sådan 180 kroner eller sådan noget. Og helt vildt, den har eddernemme ved at være god. Nej. Are you gale, it smakes good. Det her, det er noget af det bedste nougat, jeg nogensinde har fået, tror jeg. Hold nu kæft, det smager godt, mand. Vi går videre til næste pakke nu. Ja, den her, den kan jeg godt huske, jeg har købt. Det er et Uno-spil, der hedder Uno Flip. Og det skulle være almindelig Uno, men med nogle andre regler. For eksempel her, der er der et hvidt. Herom er det sort. Hvis man smider et specielt kort, så skal du vende din kort om. Okay, så spiller, spiller du med dem i stedet for. Okay. Skal vi prøve et hurtigt spil? Lad os lige tage en hurtig runde. Uno. Vi skifter farve, eller side. Det var dumt. Du kunne sgu da se, at jeg havde den her. Det var et rigtig dårligt spil, jeg havde købt. Det er faktisk meget sjovt. Ja. Yeah. Et sjovt lille twist til Uno. Videre til næste pakke. Så tager vi den her, hvad er det? Den fuldstændig glemt, jeg bestilt. En banankostyme. Kæft, et skraldekostyme. Den er sgu da meget fed. Kan vi få peanut butter jelly dansen? Det er peanut butter jelly time, peanut butter jelly time. Jeg kan ikke se en skid. Kæft, en lorte pack. Bananer, helt nøgne. Og kæft. Ej, jeg synes faktisk, det er ret sjovt. Så har jeg kostyme med til samlingen. Ja, og ved du hvad? Ja, det er din tur til at tage en pakke. Hvis nu, at jeg siger... Hvad siger du så? Er der sandt? Det er ikke et kostyme, men det er en mega fed t-shirt. Den der så jeg godt inde på siden. Den er faktisk meget federe i virkeligheden. Jeg tror, jeg kommer til at bestille den en tand for stor til mig. Den er meget fed! Ja, den er der jeg så. Jeg skal bare have bestilt den i en tand for mindre, så. Den er 100% cotton. Cotton I do. Hvad er man godt, når det er up in Mary long time ago? Way to go, way to go, way to come from Cotton Eye Joe. Hvad er man godt, når det er... Det var det. Ja, næste pakke. Næste pakke. Jeg tager den her. Ad. Hvad? Det var toiletruller herovre. Det kan være, at jeg skal lulle op efter noget toiletpapir. Det synes jeg. Så åbner den her imens. Fed. Det er helt simpelt. En pistol, der skyder på toiletpapir. Det er lidt ligesom, hvis man for eksempel tager noget papir og ruller sammen, og skyder igennem sugerør. Jeg tror, at det er det, den her kan gøre bare automatisk. Jeg tror godt, jeg ved, hvad der går galt. Ja. Det her, det er 4-lags toiletpapir. Hvis vi lige prøver at skille det ad, og så bare lade den suge sådan et stykke herind, så ser vi lige, hvad der sker. Ja! Yeah! Den er sgu da mega smart. Ja! Lidt utæt. Den drypper lidt, ja. Prøv at skyde min arm. Det må jeg faktisk indrømme. Jeg synes faktisk, den er rimelig fed, den der. Ej, den er mega fed. Ja. Hold kæft, den er fed, mand. Ja, den kan du godt være glad for, da. Ej, du er fuldstændig sharp i den. Se, hvor våd jeg bliver, altså, at lege med den. Gulle? Ja. Jeg tager næste pakke nu. Og jeg ved allerede, hvad for en det skal være. Jeg tror, den bliver svær at slå, den jeg lige har taget. Det her, det er anti-snorke boksepuden. Det er rigtigt, den kan jeg godt huske, du fortalte om nu. Den hedder bare snorkestopper. Snorkestopper. Snorkestopperen. Det kan godt være, at det der det bare er en bokshands på en pind. Men det, at det hedder en snorkestopper, det gør bare det hele. Ja. Kan du så holde kæft? Så det er det, den kan. Hold kæft, hvor fedt. Nå. Lad os se, hvad der mere er herovre. Prøv lige at vente. 4 ud af 5 vil jeg godt give den. Nå, ja, okay. Nu er vi ude i noget Minecraft. Nå. Jeg kan ikke huske, hvad det her er. Nå, jo, det er rigtigt. Det er en creeper-lampe. Sådan en creeper, der springer. Den lyder voldplastik-agtig. Jeg slukker lige lyset. Er du klar? Yes. Au!
Den føles ikke særlig godt lavet, og lyden i den lyder bare så falsk. Den får 2 ud af 5 creeper-hoveder. Jeg synes godt nok, der var ingen. Jeg giver den 1. Så kan vi lige holde den lidt i Minecraft-verden. Jeg har købt en Steve-figur. Den er sgu da meget cool. Den er meget fed. Hvad er næste pakke? Det er... en Tamiya! Mario! Den er faktisk ret fed. Det ligner, du har bandana på. Prøv lige at mærke, det er fuldstændig anderledes i forhold til normal kasket. What? Det mærkes helt vildt sjovt. Det mærker som sådan noget rigtig lækker kvalitet. Ja, det gør det faktisk. Det ligner sådan en lille skoledreng, der er kommet på ferie. Den er meget fed, faktisk. Ja, den beholder jeg på lidt. Kan du tage den næste? Ja, fordi ved du hvad vi skal nu? Hvad? Nu skal vi ud... og sejle! Jeg har bestilt en gummibåd. Hvor dyr var den her lige? Jeg tror ikke, den var så dyr. Et par hundrede, tror jeg. Ikke mere. Og der er padler og pumper alting med. Det er jeg nødt til lige at se. Best way og puslig gummibåd. 300. Det forstår jeg slet ikke. Ej, hvor fed, mand. Mm. Skal vi ikke tage ud til en sø med alt det her? Lad os køre. Ja, vi hopper ind og bader, tror jeg, og så ses vi derude. Det var egentlig meningen, vi ville have taget ud til grusgraven, hvor det er, vi har været ude et par gange. Men der var sygt mange mennesker, så vi kørte ud til den her lille å. Så nu smider vi den her ned over gulv. Gulv? Hvilket gulv? Og så går vi i gang med at pumpe. Skal vi prøve at få den ned i vandet? Ja, lad os da gøre det. Jeg trukkede noget frem! Molle? Ja? Hvordan kommer du tilbage? Jeg ved det ikke! Prøv lige at se, hvor langt han er væk! Nu kan vi snart ikke se dig mere! Hjælp! Nå, han er væk. Vi må tage hjemad. Nu er snart gået 5 minutter, og jeg har ikke set skyggen af ham. Nu prøver jeg også lige at følge efter. Hey! Han er sgu da dernede! Kæft, han er langt væk, mand! Og han padler bare for sit liv! Hej, Molle! Jeg kunne slet ikke komme tilbage. Jeg går der ned igen. Du er snart kommet derover til. Derover hvor det der strømland er, så tog det bare fart. Det var bare sådan, nå, nu skal vi på eventyr, Molle. Er du klar? Ikke sådan rigtigt. Lad være med at sejle helt ud. Vi sejler op ad åen. Men du går jo forkert vej for helvede. Vi skal derhen. Ja, det prøver jeg jo også på. Så må du se, hvor meget der er i. Jeg har næsten shoppe-bassin her. Det var sejt for den gummibåd. Var den pengene værd? Ja. 5 ud af 5. Lad os komme hjem igen. Det var fandme sjovt. Ja, det her det er en af de absolut sjoveste ting, vi har haft med i den her serie. Det tror jeg også. Så, den får så høj karakter, som den overhovedet kan få. Jeg har absolut næste ting herovre. Hvad er det? Nej, jeg har købt den. Den er eddermame grim. Væk med den. Ja, og vi er til næste pakke. Jeg har købt Olaf fra Frost. Skal jeg bygge Olaf? Det går du godt. Så bygger jeg lige Olaf. Så det er Olaf. Og så har han en bog og en blyant. Videre til næste pakke. Hvad fanden er det? Nå, ja! Du har lagt mig sort, my diamond, sort. Det er ikke engang diamond. Kæft, den er kedelig. Den er altså lort. Synes du? Ja. Den er røvkedelig. Skrald! 1 ud af 5. Det vi gør nu, Gulle. Jeg ved, du har en telefon, der har kamera. Det her, det er simpelthen små optikker. Eller linser, som folk kalder det. Optikker. Objektiver. Åh ja. Så prøver vi at putte den her på her. Den gør det bredere. Det gør den det bredere? Prøv at se. Da. Det er fiskeøje, det der. Du ligner ham der fra Ratatouille. Det er sgu da egentlig meget sjov. Det er sådan en meget sjov lille ting. Altså ikke noget sådan... Det er ikke noget specielt. Nej, men er det meget sjov? Ja. 3 ud af 5. Næste pakke! Nu skal vi ud i en lille krig.
Oh my god! Jeg synes, den er jo mega fed, fordi hvad var det? Var det 32 kugler plus to af dem der til at skyde med? Ja. 300 kroner eller sådan noget. Hold op! Hold nu kæft! Er der smæk på? Må det mærke? Åh, oh, shit! What? Der er eddernamen tryk på! Hvad fanden laver jeg? It was at this moment that he knew he fucked up. Jeg er blevet tør. Det er jeg også. Ej, det er virkelig et fedt stykke legetøj, det her. Hvor kæft, det er sjov, mand. Atomic Power Popper, hvis der er nogen, der er interesseret. Den er ret fed. Ja. Den vil jeg godt give 5 ud af 5. Det vil jeg også. Den er ret cool. Nu er der kun to pakker fra hver tilbage. Og jeg kan lige så godt tage den kedelige først. Og det er en Batman-blouse. Det kan være, at de skal prøve den også. Den er fin. Tommel op på det. Den er sgu meget god. Lad os gå videre til næste pakke. Jamen, så tager jeg også en kedelig en. Thors hammer. Det var godt, jeg ikke tabte, så det går hul i gulvet. Det, hvad? Det er en dåseåbner. Flaskeåbner? Ja. Den er ret tung. Ret så tung. Genialt! What? Jeg troede faktisk kun, det var til flasker. Men altså, hvem går med så tungt noget i sit nøglebund? Jeg må også ærligt indrømme, jeg tror ikke, der er nogen, der har den i nøglebundet. Nej, jeg tror, der det er tror jeg en eller anden, der er kæmpe fan af Marvel, der har den stående. Rigtigt, så vil jeg nok give den 4 ud af 5. Men jeg giver den kun 3 ud af 5, fordi den lavede sådan en nøglering, og der er jo ingen, der går med sådan noget i sine nøgler. Det lyder sgu egentlig meget rimeligt. Nu skal vi til noget guld. Er det den sidste ting? Den sidste ting, og jeg har bevidst valgt at gemme den her til sidst. Ja. Fordi den er fed. Den er meget fed. Nå, det er den anden kasse. Er det kun én ting, der er i? Yep. Er du klar? Yes. Det her, det hedder Airstorm. Det skulle lige se først. Ja. Og det er Boo og Bombepige. Ja, yeah, ja. Yeah. Oh my. Hold da kæft, mand. Er det også en sugekop-en? Fyr. Nej! Hold kæft, den er vild! Ja, ikke? Ja! Det vi gør nu, det er, at vi går lige ud på sådan en fodboldbane, der er lige her, og så tager vi de her med og ser, hvor langt vi kan skyde dem. Vi har lige fundet ud af, at grunden til, at de lyder, som om de piver, det er, fordi der er sådan en lille fløjteagtig her. Så når de flyver imod vinden, så lyder det sådan... Nu prøver vi at se, hvor langt de her, de kan skyde. Er du klar? Ja. Jeg kan ikke engang se den. Hold da kæft, den røg langt. Hvor landede den? Det er over målet. Og kæft, den skyder langt, mand. Det er helt vildt. Lad os komme tilbage til studiet. Og kæft, det var sjovt. Ja. 5 mod 5. Ja. Igen. Og så tager jeg den sidste ting herovre, som er endnu noget, der kan skyde. Den er fandme også fed. Au. Nå, men det var så til siden af den aller sidste ting. Hvad synes vi om den? 5 ud af 5. Det er bare alt i dag. Høj kæft, det var en fed afsnit, det her. Nu gider jeg ikke mere i dag. Det gider jeg heller ikke. Det var den aller sidste ting. Og tak, fordi du har lyst til at være med, Molle. Jeg havde ikke rigtig noget valg. Nu har jeg allerede brugt pengene jo. Hvis I kunne tænke jer at se flere afsnit, så husk at smide en tommel op på den her video. Og hvis du ikke gør det i forvejen, så vil jeg sætte super meget pris på, hvis du gik lige herned og trykker abonner på den røde knap. Og så er der ikke så meget tilbage at sige udover Molle, han har også en egen kanal, hvor han lægger video ud på hver fredag. Den må I også meget gerne gå ud og tjekke, og så ses vi forhåbentlig igen på næste lørdag. Og indtil da, så peace! Hvad fuck laver vi?